Hvorfor peger du derovre? Kan du pege herovre? Det er herovre, jeg sidder her. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen. Vi prøver noget nyt. Jeg har prøvet noget nyt lysopsæt herude i bussen. Bare lige for at se, hvad det kan. Og jeg må sige, hvad jeg kan se på den lille skærm, så spiller det. Men jeg har ikke set det på stor skærm endnu, så jeg ved det ikke. Man kan ikke altid stole på de små skærme. Jeg kører den sikre stil, der hedder rød og blå dernede bagi. Og så har jeg sat en lampe op herovre bagved. Men god morgen og velkommen til. Og det er jo det her, jeg sagde, jeg glæder mig meget til at se, hvad det kan og hvad det er for noget. Fordi ellers så sidder jeg jo bare i et meget mørkt lokale med én lampe. Jeg synes faktisk, det ser ud til at se rigtig spændende ud. Men nu muligheder. Jeg kan se på en lille skærm. Det ser jo meget fedt ud, men det ved jeg ikke. Jeg glæder mig til at komme ind og se det på stor skærm. Nå, det er mandag morgen. Det har været weekend. Jeg har streamet. Jeg spillede et gammelt spil i går, og det var faktisk rigtig fedt. Det var rigtig fedt, men der var nogle af de der udfordringer i 4K, fordi skærmen er 4K, som det kører på. Og det gør, at hver gang jeg laver en handling, hvis jeg ikke har sat den til 4K-skærmen, den stod på 8-7 opløsning eller sådan et eller andet helt åndssvagt, hvor man bare tænker, det er pixeleret, og det var det altså også. Der må jeg så sige, at alt over på den skærm, hvor jeg plejer at have mit streamingudstyr, mit normale setup, hvor jeg sådan, den skærm skal gerne være fast. Hver gang jeg åbner det spil der, så hopper der danset alt over på den skærm der. Når jeg lukkede det ned, så anede jeg ikke, hvor jeg skulle finde mit streaming, altså OBS og mit YouTube, som er der, hvor jeg streamer igen og så videre, ikke? Alt det vidste jeg ingenting om, før jeg faktisk sad i det og lukkede det ned, så jeg skulle til at flytte det hele over en gang til. Og så var jeg kommet i tanke om, jeg havde lidt den samme udfordring den gang, da jeg skulle til at spille Unreal Tournament. Der skulle jeg bare ændre på nej, det er rigtigt, der var et eller andet der. Jeg håber, det lykkedes, sagde jeg så til mig selv. Det gjorde det, så det lykkedes. Det var faktisk rigtig fedt. Woohoo. Men det var så inden jeg gik i gang med at streame, så det er ikke med i optagelserne. Hurra for det et eller andet sted. Jeg har trykket en ny tur, har fået den ud. Har alle børnene, har ikke pigen. Så det er sådan set, bare at komme afsted. Endnu en ny uge, endnu en ny dag, endnu et nyt kapitel, som en over på Bornholm, vi har sagt. Ja, hjemmeboy. Hov, det kunne da egentlig godt være, at jeg lige skulle få den slået fra, nu når jeg sidder der og kigger. Ikke forstyr, der var ikke noget at komme efter der. Jeg har så fundet ud af noget angående ikke forstyr, og jeg har fundet ud af noget angående de der dimser dernede, de der lamper, som jeg ikke rigtig vidste. Godt, vi tager lige ikke forstyr først. Jeg sad og rodede lidt med min telefon her i går, fordi det undrer mig lidt, at ikke forstyr på min arbejdstelefon kan tillade, at favoritter går igennem. Og det undrer mig lidt, fordi jeg hører ikke beskeder fra forældre, men jeg får, hvis Bossman eller Überfyrsten eller Flex Danmark ringer, så kan de komme igennem, hvilket er skidesmart et eller andet sted. I stedet for den der, hvad den hedder, lydløs for eksempel. Alt andet er stort set lydløst. Jeg får ingen beskeder, jeg får ingen notifikationer, jeg får ikke noget som helst, når den er på ikke forstyr. Men de tre mennesker, der de kan ringe igennem, hvilket er pissesmart faktisk, synes jeg faktisk lidt. Så det er lige i gang med at sætte min egen privattelefon op til, sådan, så der er visse mennesker, der kan ringe til mig. Og så det er fordi, jeg får så mange, jeg kommer til at trykke på nogle ting, jeg ser inde på Facebook, og nu har de alle sammen mit telefonnummer, og så ringer de fuldstændig unødigt, og vil sælge mig alverdens ting, jeg sagde, og jeg gider dem, ikke? Og de er pisse træls og alt muligt andet, og det sælger, vi snakker om her. Yep. Den anden ting, det var de her store lamper, jeg har til at lægge hernede bag ved at give farve. De har faktisk magnetisme i sig, og det vidste jeg sgu ikke. Det vidste jeg faktisk ikke. Det kom lidt bag på mig i går. Det var rent og skært tilfældigt, jeg fandt ud af det, fordi jeg kom til at lægge en ting ovenpå en af dem med lyset nedad, der hvor jeg havde efterladt den sidst. Lagt en ting ovenpå, og vi så skøjte den her ting af ved at bare lige vippe den. Den bliver sgu siddende, hvad fanden er nu det for noget? Der er magnetisme i. Fuck! Jeg var sådan det helt... Damn! Fordi jeg ved, der er magnetisme i dem her, men det er fordi, at de har visuelle, synlige magnetismer. Magneter, som sidder i udkanten af dem. De andre har bare en flad, sort baggrund med en lille digital display i. Der er ingen synlig magnetisme i dem, eller magneter i dem, eller noget som helst, der sidder og stikker ud, som der er på de andre. Jeg kan lige få det vist senere, men lige nu, der skal jeg til at koncentrere mig om, jeg skal ned og pille det ned og have slukket for tingene og noget. Men jeg skulle lige se, hvordan det der det ser ud. Det synes jeg faktisk, det ser sgu da okay ud, ikke? Det synes jeg i hvert fald på den lille skærm. Som jeg siger, lille skærm kan godt lyve. Den kan godt være lidt strid en gang med den lille skærm der. Vi ses senere, når jeg har fået hentet skolebørnene.
trykker vi ny tur sammen, tænker jeg. Hvis jeg husker det, kan det godt være, at jeg trykker ny tur alene, fordi jeg er sådan mega egoistisk og sådan noget. Men sådan er det. Hvad har jeg ellers brugt weekenden på? Jamen ikke noget fantastisk, ikke noget stort. Bare chill den og slappe af. Sådan. Ja, lige præcis. Kan I mest se blå, inden I kan se rød? Og det er syre. Hvad har jeg lavet i weekenden? Ikke noget. Ikke noget som sådan, nej. Niks. Nej, der har ikke noget. Jeg streamede selvfølgelig. Fuld streamet, men det er også det. Og det var som sagt et gammelt spil. Og min bank har forsøgt at fortælle mig og informere mig om... euro! Der er nogen, der har forsøgt at ændre din valuta til euro. Er du godt klar over det? Hold nu kæft. Der skal du mærke noget. Jeg har lavet en handel i går på to spil på det, der hedder Steam eller sådan et eller andet. Jeg har altid troet, det hedder Stream, men det hedder Steam. Sådan. Og det er et sted, hvor du kan købe spil inden, og der kører nogle fantastiske tilbud engang imellem. Og i går, for 2 euro og 43 cents, eller sådan et eller andet, eller hvad det nu hedder, der kunne du købe spil nummer 2 af det, jeg gerne vil spille. Og så gik jeg over og så, hvad koster spil nummer 1? Det kostede 9,99 euro. Og så tænkte jeg, ved du hvad, det kan jeg sgu godt unde det der, det kan jeg godt. Det kan jeg godt unde. Så det købte jeg de to spil i går. Og så sad jeg og spilte dem. Det er bare fordi, det er federe på computeren, fordi du har nemmere ved at spore dig ind, eller at sigte på fjenden, end du har ved at have det på PlayStation, fordi så skal du have det justeret ind og sådan noget. Der er altså bare ramme musen. Sky. Tiden er ved at rende fra mig. Vi ses senere. Jeg er spændt på at se, om vi skal over tanke, eller om vi skal ud og køre med et eller andet. Så nu trykker jeg en ny tur. Der var ingenting, så vi skal over tanke. Det glæder vi os meget til. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide at tank. Det er fedt. Det er tanken, der tæller. Det har min far altid sagt. Det er det så bare ikke, når tanken er tom. Eller? Så er det ikke tanken, der tæller. Så vidt det at være smart, hvis tanken den talte tidligere. Jo, det er det. Jamen nej, jeg gider slet ikke diskutere med mig selv. Ikke nu. Måske på torsdag, jeg ved det ikke. Nu har jeg ikke lamperne til at se ned bag i længere, så jeg kunne godt lige flashe den til. Det er den ene. Og de der to dimser, der er herude i siden, det er magneter. Og så har vi så den her, ikke også? Der er kun det her display her. Hvor er det display, det er der? Det er ikke rigtigt til at se, men det er der altså. Hele den flade her, den fortæller ikke, at der er magnetisme derinde bagved. Så det synes jeg er lidt mystisk. Og det tager vi lige ned på bagvæggen, eller udenfor. Vi kan tage det over på tankstationen. Jeg vil lige lave to eksempler på, at der er magnetisme i. Fordi den hænger bedst på en hel flade, har jeg lagt mærke til. Den store. Den lille, den kan altså sidde fast heroppe i hjørnet. Lige i det lille bitte stykke der, uden at glide ned, uden at komme nogen steder, uden at falde ned eller noget. Og det har den jo gjort et par gange, før jeg fik fat i den her dims her. Men jeg tror ikke på, at den anden kan sidde der på. Et, den er stor. To, dens magnet virker ikke så stærk igen, som den kunne have været. Den kunne have været meget stærkere, det er helt hunde! Lastbilen er lige kørt her, ikke også? Han er lige tanket 24 liter. Næsten 225. Jeg nøjes bare lige med 46, skulle jeg sige. 41,13, og så er jeg faktisk fyldt tank. Så det er dejligt, ikke at skal have så mange liter på. Han brugte den lille pistol, så er det endnu længere. Den store spytter altså lidt hurtigere. Det kan du godt se, der er ingen magnetisme her, eller det er ikke synligt magnetisme her på den her, vel? Nej. Så derfor har jeg ikke registreret det der før i dag, eller før i går aftes. Men det er ikke fordi, at den sådan sidder fast, hvor jeg tænker, hold nu kæft, man, den er svær at få af igen. Men den sidder der. Hvorimod den her er altså noget stærkere. Og den kan oven i købet... Det der, det kan den store nok højst sandsynligt ikke. Der er sådan en bule der. Det er faktisk lidt spændt på at se, om forskellen er. Ej, det kan den godt. Men det æder med, altså den sidder ikke fast.
Så den her magnet her, den har de ikke valgt at gøre særlig stærk i forhold til, til den her. Men det her, det er Aperture-lampen. Den er altså noget stærkere end Small Ring. Men sådan er det altså. Vi kan ikke få i poser i sæk. Fordelen med den her, det er, at du kan faktisk også bruge den som, som batteri. Hvad kalder I den? Powerbank. Du kan bruge den som powerbank, og du kan bruge den som lamp. Så altså, den har jo nogle fordele. Men jeg vidste ikke det med magnetisme før i går aftes. Så bare lige for at sige noget. Okay. Og så er jeg eddermame spændt på, nu skal jeg hjem og se, hvordan det ser ud. Det vi optog i morges, det glæder mig. Jeg var usvinelig bare til at se, hvordan det ser ud. Fordi på den lille skærm her, der ser det faktisk ret smås ud. Altså lækkert. Sådan professionelt-agtigt noget. Et eller andet i den stil. Rigtig YouTuber. Så det skal vi bruge det. Jeg skal hjem og se på det. Jeg glæder mig helt åndssvagt. Vi skal nulstille kareten. Det gør vi også lige. Der tager vi så lige og trykker på den der. Så kommer tallen nemlig frem. Og så vender vi lige jer om. Okay, den skal altså være tændt. Jeg tænder lige lortet så. Så det er siden sidste reset. Ja, du skal lige gå væk. Siden sidste reset, så har vi kørt 1100 på en 8,9. Jeg lavede den 9,5 på vejen hård. Den stod på 9,8. Og ingen stjerner. Og det så vil det vist lige meget. Så vi nulstiller skidtet. Starter på en ny uge. Sådan. Og så kan man altså, man kan også reset den der, men det gider jeg altså ikke. Så kører vi. Jeg har fået en besked af Überfyrsten om, at jeg skal køre noget op fra Aalborg af kl. 14. Og så vil jeg gerne love at i rette sætte mig selv derovre ved tanken. Der siger jeg nemlig Small Ring. Det hedder det ikke. Det hedder Small Rig. R-I-G Rig. Small Rig. Jeg kører til Aalborg. Henter, hvad jeg skal hente der. Så kører jeg til Skørping og henter mine egne skolebørn dernede. Vi landte på en 9,0 over for tankstationen af, så hvor den stod 9,5, så landte jeg herover, der hed den 9,0. Nu har den så stået stille i et stykke tid og nulstillet sig selv. Og den hedder på siden reset, der hedder den 7,3 på 15 km. 19 minutter. Gennemsnitshastighed 47 km i timen. Og den hedder så 7,5 nu. Den bliver ikke ved med at være god, det er det helt sikkert. Vi ses senere! Nå, der er altså ordentligt købet boliger, der står tomme. Hold da kæft, man! Men altså, ejendomsboliger, eller hvad? Er det ejerboliger? Ej, det tror jeg ikke, når det ser sådan derude inden siden af. Ja. Der må jeg sige, at der er nogen, der vælger at snakke med chauffører. Og i det her tilfælde, så er det altså en skole, der har valgt at snakke med chauffører. Jeg har en stærk idé om, at det har de ikke valgt at gøre ude ved Supersygehuset ude i Aalborg. Men Vestermariendalsskolen har været under en kæmpe bygning. Og der iblandt, eller samtidig med det, valgte man faktisk at tage en kigger på, hvordan vil det være praktisk i forhold til hentning og aflæsning af folk, der er knap så mobile. Altså køretøjer i min størrelse, der har man simpelthen valgt at så sige, at vi afsætter plads til det. Og det vil sige så, at der er rigeligt med plads til begge sider på vognen, til at børn kan komme ud og ind. Der er rigeligt med plads til, at du kan bakke op og så stadigvæk lægge broen ned. Altså, der er så meget plads derude, så det halve kunne jo være nok. Så det er jo helt vanvittigt et eller andet sted, at man ikke har gjort det andre steder. Og når man så samtidig har den her super sygehus, hvor man ved, at der skal være masser af kørsel og alt sådan noget, der håber jeg, at Safshus må også, når man nu bygger sådan noget nyt noget. Jeg ved godt, de er gået langt over budgettet, og de har fucket op derude op til flere gange. Men når man nu tænker så, og har gjort så synes jeg, det kunne være genialt, man så også snakkede med af- og pålæsning og køretøjer, fordi så er der sådan en som Aalborg Sygehus Nord, ikke? Hvis du kigger på den, så er den overhovedet ikke designet til køretøjer. Så tager du så og kigger på Sygehus Syd. Den er lidt bedre. Den er lidt bedre. Ikke meget, men lidt. Og slet ikke ude foran, men mere der, hvor de har lavet det, der hedder Medicinerhuset. Hvis du ved, hvor Medicinerhuset er, så er det egentlig okay. Bortset fra, at der mangler lige lidt plads til at komme ud på, når det er, altså det er stramt. Så en uden bakkamera skal nok lige være sikker på, at man kan komme ud derindefra. Pointen er bare her, at du behøves ikke på den her skole her være nervøs for, om du rammer nogen eller noget, der er så meget plads, og det er helt åndssvagt. Altså i min øjne.
I mine øjne. Altså, det skal vi lige huske. Hvis det er, det er ikke sikkert, at alle har det på samme måde, men jeg synes, det er et fantastisk sted. For jeg har været steder, hvor man holder så dumt og så dusk, når man både skal hente og aflevere skolebørn. Så det er simpelthen perfekt derude. Jeg er på vej over til mine egne skolebørn. Der vil jeg køre ud nu og hente dem. Så kunne det bare være rigtig skønt, hvis du gad at blinke, når du sådan kørte rundt i en rundkørsel, og så sagde, okay, jeg skal ud af sidste vej, du må gerne lige kigge her. Jeg kører ud af sidste vej. Indikerer det for helvede i booms! Jeg har sat alle mine skolebørn af efter at samle dem op. Jeg manglede en, som meldte afbud. Og den meldte afbud, fordi at, det ved jeg ikke. Den havde godt nok snakket noget om, at den skulle ud og have fat i nogle nye lyttelapper. Nogle musik nogen, ikke? Fordi at den et eller andet sted var kommet til at gøre nogen væk, og den håbede lidt på, at de var ude på skolen. Men det har de så nok ikke været. Så moren skrev til mig, vi henter selv. Jeg er på vej hjem, skal hjem og redigere. Det sidste, jeg mangler, det må være en 3-4 klippet. Og så skal jeg dele ned, og jeg ved, hvad jeg skal have spist i dag. Det er så fedt af mig. Jeg ved præcis, hvad jeg skal have spist i dag, og jeg glæder mig. For det smager godt. Eller jeg kan godt lide i hvert fald. Ja. Og jeg kan især godt lide den pizza der, med det ost ovenpå der. Det kan altså være godt. Jeg forsøger virkelig at skjule, hvor begejstret jeg er for, at jeg skriver vlog 200 i morgen. Det er så sindssygt, jeg fatter det simpelthen ikke. Det er kraftedeme med mange. Det er altså mange video hver dag. Så fri i weekenderne. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg har lidt svært ved at fatte, at jeg er kommet så langt. 200! Fandme vildt, mand! Men jeg vil køre hjem af. Jeg vil køre hjem, få noget at spise, redigere, så få noget at spise, og så tror jeg, at jeg vil nyde resten af aftenen. Og så er jeg faktisk ret vild med det billede fra i morges. Bortset fra ISO'en, den lige kører lidt op og ned og driller lidt og sådan noget der, så er jeg faktisk rigtig vild med billedet fra i morges. Og det er ved hjælp af de fire lamper her. Så kan man simpelthen lige lave sådan en belysning ind i sådan en bus her. Det er lidt sindssygt. Eller det er lidt fedt. Jeg vil over at sige tusind tak for i dag. Ses i morgen. Vlog 200. Smukke! Aner ikke, hvad jeg skal give jer. Men vlog 200. Damn! Det kan være, den bare skal handle om at være en vlog. Eller handle om, at jeg har lavet 200. Det kan bare handle om, at jeg har lavet 200 vlogs. Jeg holder fri dag. Ej, det var ikke sjovt. Hvad skal vi så se, Brian? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er du bare her det nu. Så har vi Erik til at lægge her foran i sin lille bot-bot-dyt-dyt. Erik, han kører godt nok bare hyggeligt langsomt. Uanset hvor jeg ser ham hen, så kører han langsomt. Han kører bare alle steder. Åh, han skal ned og se Margit. Må han ikke, han skal det, eller skal han ind og handle? Det er ikke til at vige. Han skulle ikke ind og handle. Og i morgen skal jeg til læge. Ja, men det er ikke noget vigtigt. Det er bare medicin-snak. Det er så frustrerende et eller andet sted. En gammel læge, han gik udenom reglerne. Men det var så fint. Det var så fint med mig, fordi det fungerede for mig. Jeg skulle bare sende ham på den der medicin-app der. Der skulle jeg bare bestille det der medicin. Så vinkede han af. Bum! Så havde jeg min medicin. Og kunne jeg fise op og hente den op i den der, du ender. Apoteket! Ja, lige præcis. Så op i apoteket kunne jeg hente min medicin. Den nye læge. Hver tredje måned vil han have, at jeg skal komme ind til en samtale. Fuck, det er demotiverende mig. Nu er det heldigt, at jeg har hjemmezone på min bolig. Det er heldigt, at jeg bor i nærheden af mit lægehus, og det er heldigt, at jeg kan gå derover, i stedet for at skal starte bilen op og køre lang pokker i vold eller et eller andet i den stil. Det er kraftede med træls, fordi man har nogle bogstaver, man går og slår sig med. Ikke? Hvad fanden er for noget? Hvad magter det ikke, mand? Jeg vil i hvert fald have lov til at sige, mit navn det var Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind på min kanal, Den Danske Brumbasse. Kan du holde den flyvende, til vi ses igen? Moin så længe. Bzzz.